Hej og velkommen til en lidt speciel chilismagning, fordi i dag skal vi snakke lidt om sikkerhed og chilier. Der er mange, der har spurgt mig, jamen er det farligt at spise chili? Og i den forbindelse, der har jeg fået dig med i mit program, Per Madsen. Velkommen, det er knaldhyggeligt. Og du ved jo alt om sikkerhed. Ja, jeg vil sige, folk betegner mig som sikkerhedsekspert, og det vil jeg da nok kun genkende til. Så. Ja. Jeg har arbejdet 18 år som sikkerhedsvagt i et indkøbscenter på Midtfyn, ja. Rosengårdscenteret, og bedriver nu egen virksomhed under navn PMSEC, hvor jeg både har nationale og internationale opgaver. Og så tror jeg faktisk, at du er den helt rigtige at have med her, fordi hvad tænker du, når jeg siger chili og sikkerhed? Jeg har tænkt og tænker mange tanker. Ja. Det er klart, jeg har undersøgt en hel del, inden jeg skulle herind. Ja. Der går jo mange historier om, hvorvidt man kan dø af at spise chili og svir. Præcis, ja. Jeg vil sige, som udgangspunkt, nej. Man kan ikke dø af at spise chili, men man kan udsætte sig selv for så risikabel en situation, fordi man ikke ved, hvordan man reagerer, når man har spist chilierne. Ja. At man kan komme ud i nogle situationer, som ikke er ønskelige. Ja. Det er klart, det er meget, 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 meget stærke fødevarer, som man kan reagere rigtig kraftigt på. Ja, altså jeg har jo haft nogle gæster med sådan i tidens løb, som, og det kan vi lige vende tilbage til, som har reageret. Altså jeg har jo faktisk også, i min bog har jeg jo skrevet et kapitel, og det er derfor, jeg synes, det er ekstra interessant, at du er med. Altså kan man dø af at spise chili? Fordi det er også det er noget, der har optaget mig mange år, og der er rigtig mange mennesker, der spørger, jamen er det farligt at spise chili? Ja. Og det vil jeg jo gerne, det spørgsmål vil jeg gerne stille videre til dig, Per. Ja, og jeg kan godt forstå spørgsmålet, fordi det er jo, som jeg sagde, en meget, meget voldsom spise. Nu beskriver du jo selv i bogen en sag, som jeg også via har undersøgt, en sag fra England, hvor en mand afgik ved døden om natten efter at have spist meget stærk chili om aftenen. Ja. Det er aldrig bevist, om vedkommende døde af chilien. Jeg vil sige det på den måde, nu har jeg gået lidt nærmere ind i sagen, og der er mange andre faktorer, der kunne være årsag til dødsfald. Så jeg vil sige, den det er sgu en meget, meget tynd en, og det beskriver du jo også i bogen. Ja. Det er ikke bevisligt. Nej. Så. Fordi hvad er det egentlig, der sker, når vi spiser en chili? Der er jo et stof i, det hedder capsaicin. Ja, og capsaicin, det er jo naturens gift, kan man næsten sige. Ja. Det, der sker tit, når du spiser noget mad, så er det jo din smagsløg, der reagerer på. Ja. Men det her, det er så kraftigt, ja, at det er jo hele centralnervesystemet, som sådan set begynder at gå i alarmberedskab. Ja. Det føles meget brændende, ja. Og det føles prikkende ud over det hele. Og det er simpelthen, fordi det er centralnervesystemet, der kommer i omdrejninger. Ja. Man kan jo få voldsom svedture, og det er simpelthen kroppens egen, hvad skal man sige, justering af termostaten. Forstået på den måde, at den vil gerne sætte forbrændingen op, ja. Fordi den gerne vil forbrænde nogle af de her, blandt andet fedtet i det her, som capsaicin. Ja. Og det andet er, at den jo tror, kroppen brænder. Ja. Og derfor så sætter den også temperaturen op, fordi at det er meget varmt i kroppen, og den vil jo gerne skille sig af med varmen, for at organerne ikke tager skade, hvilket de jo ikke gør, men det er den fornemmelse, man får, og det er sgu efter sigende. Nu har jeg jo aldrig prøvet det, men det kommer vi også tilbage til, fordi at men en anden ting, jeg også har lagt mærke til, når jeg spiser, så kan jeg mærke det ude i ørerne. Det har jeg mange gange undret mig lidt over. Mm. At det begynder at hyle, som jeg kalder det, lidt i ørerne. Ja, det er da en meget, meget simpel forklaring på. Okay. Men det er jo fordi, fra svælget og op til ørerne, der er der jo noget, som jeg tror på latin her, det er vist tuba auditiva. Ja vel. Men i folkemunden, der kalder man det trompetkanalen, eller øretrompeten. Ja. Og det er simpelthen bare, fordi der er en adgang for svælget til øret. Og det er jo den, man også bruger, når man trykuliner, hvis du er nede på større dybde, når du dykker osv. Og det der capsaicin, som jo spreder sig som djævelens hast, det sætter jo prikker ud. Det går jo helt op i. Og derfor kan det hyle i øren. Ja. Det sjove er, nu er du sikkerhedsvagt, og jeg ved blandt andet, at I også bruger capsaicin omkring noget sikkerhed. Ja. Er det ikke rigtigt? Nå, jamen i peberspray, som vi bruger meget i vagtbranchen og inden for sikkerhedsbranchen i det hele taget, politiet benytter, der er det jo capsaicin, man bruger som indholdsstof i blandt andet peberspray. Nu er det sådan, i Danmark, der må den komme op på 500.000 SHU, og det ved du nok noget om. Det kan jeg lige beskrive kortvarigt, SHU, hvad det står for. Det er Scoville Heat Units. Lige præcis. Men der må du komme op på 500.000 i den danske udgave. Så ved jeg for eksempel i USA, der er de helt op på 1,5 million i SHU. Ja. Og det er jo det er også et større land jo.
kan man ja, sige. Ja, og så er det fordi, at i USA, der tager de sgu mere vare på sikkerheden, end vi gør i noget mere lemfældigt land som Danmark. Ja. Men der bruger man de stoffer, oliestofferne, capsaicinerne der. Ja. Og det er jo egentlig en ret effektiv måde at få folk lige at stoppe op og tænke sig om. Ja, det er jo det er også derfor, jeg siger, det er meget, meget voldsomt, det vi ser med her. Ja. Det er jo ikke... Ja. Tit når du ser smagninger, så kan det være vinsmagninger eller ostesmagninger og sådan noget. Her der leger vi jo, vi leger jo med, nu blev vi enige om, det ikke var døden, vi legede med, men vi er jo tæt på i hvert fald. Ja. Ja. Man kan jo i hvert fald sige, når du har sådan nogle liggende der, som politi bruger til at pacificere opponenter ja. Med, ja. Så er det sgu ikke for sjov. Nej. Men du må give mig, altså det er jo flotte frugter, altså der er jo også noget forførelse i det. Så nogle her, de ser jo utrolig smukke ud. Jeg forstår godt billedet af det, du fortæller mig, men når jeg kigger på dem, så er det jo gult lys, rødt lys. Ja. Og når vi benytter os af det inden for sikkerhedsbranchen, så er det jo, pas på, hold dig fra det. Man taler også om det der med, når man skal udvikle sig som menneske, jamen så hvis du kommer ud i den gule zone, så er du der, hvor du virkelig er på overarbejde, og rød, der skal du måske ikke gå i. Ja. Og det er måske meget sigende for frugten som sådan, ja, at det er sgu egentlig ikke noget, man skal lege med. Per, jeg har lyst til lige at vise dig et par eksempler med nogen, som jeg har spist chili med, som måske, om du kunne sætte lidt ord på, hvad er det egentlig, der sker, når man har spist chili? Og jeg lige prøver lige at følge med på den første her. Det er klart, at nu synes du, nu synes du måske, det lige ligger... Men du prøver at træk vejret en lille smule lige. Ja. Ja. Jeg synes, at vi oplever det, at der er ingen tvivl om, at det er hårdt lige at være brugt nu. Prøv lige at sætte hen igen med vand. Prøv at sætte hen igen. Ja, det er meget alvorlige sager at kigge på. Jeg vil sige på den måde, han er i en situation, hvor han jo ikke er ved sin fulde fem, han har mistet kontrollen. Ja. Kvæg nogle af de ting, vi talte om tidligere, omkring hvad der sker i kroppen. Altså, vi sidder jo faktisk, vi sidder jo på anden sal der. Det er meget alarmerende at kigge på, fordi vedkommende er jo i et stadie af sin egen selvkontrol, hvor han sådan set kan hoppe ud af vinduet, for at sige direkte. Ja. Og så står... Om ikke, som jeg sagde tidligere, så er det jo ikke chilien som sådan, men Nej. Det er jo en indirekte årsag til, at manden afgår ved døden, hvis han kaster sig ud i for ansaget. Ja, og det er jo reelt ikke chiliens skyld, men det er klart, at... Men det er jo hændelser på hændelser på hændelser. Ja, ja. Og det er derfor, vi skal passe meget på, og jeg vil så sige, det er ikke, fordi jeg er sikker på, at du er et meget, meget kærligt og hjerteligt menneske, som opfatter jer også. Ja. Men det er også lidt urovækkende, hvor rolig du er omkring situationen, når han nærmer sig vinduet. Jeg tror, skulle vi lige prøve at se et andet eksempel på, hvor den skrider en lille smule. Vi kan lige prøve at se den. Den krumme sådan. Ja, er det bare det? Tak fordi du har været med. Ej, for helvede. Fuck it. Tak skal du have. Klaus. Ja. Det er meget, meget rystende at kigge på. Ja. Jeg vil næsten sammenligne, men nu skal jeg gøre det meget kort, men for eksempel, når du finder bjergbestigere, som er døde af kulde, det der tit sker, det er, at de ligger nøgne i sneen med tøjet spredt op til 100 meter fra dem. Okay. Og det er fordi, det sidste, der sker i kroppen, lige inden du afgår ved døden, det er, at kroppen varmer sig selv så meget op, at de faktisk har det som om, nu er de meget, meget varme, og så dør de af kulden bagefter. Vi er næsten over i sådan en situation. Han smiger tøjet, så hopper han i vand. Ja. Og jeg vil sige på den måde, hvor er hans puls hen, og så videre, når han hopper i vand, det jeg vil sige, jeg er rystet. Ja. Altså, det er jo en norsk video. Ja, det er klart, de er lidt, måske lidt mere i naturens element op i Norge, men det er stærke sager. Det er rigtigt, altså, han har det godt i dag, og Bubba har det også godt i dag, jo. Ja. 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 Fået børn og alt muligt, så alt spiller med ham, altså. Ja. Ja. Men Per, jeg tænker... Skulle vi prøve, og det må du måske også kende i sikkerhedsbranchen, men nogle gange skal vide, hvad er det for noget, man arbejder med. Og der tænkte jeg, at vi skulle eventuelt prøve at smage lidt af det. Det giver sådan en god fornemmelse af, hvad har vi med at gøre. Ja, ja. Ja, men vi skal ud i det, fordi det er jo sådan set sagt ja til det. Ja. Men altså, jeg ved jo, jeg skal jo ikke gøre mig til dommer over, hvad der er det rigtige. Nej.
Men jeg vil da sige på den måde, jeg Men spørgsmålet var, om man skulle hoppe op i rød zone for ligesom at finde ud af, hvor er... Okay, du har noget med, kan jeg se. Ja, det er min egen forberedelse til det, fordi for mig, der handler det om, jeg bruger jo faktisk 24 timer i døgn på at kontrollere omgivelser og kontrollere potentielle farescenarier. Ja. Jeg ved jo ikke, hvordan jeg reagerer. Nej. Så jeg har nogle medicinske øjendrupper med, og så har jeg en EpiPen, som er en adrenalinsprøjte. Ja. Som man bruger til kraftige allergiske reaktioner. Det kan man ikke. Det tror jeg nu ikke er tilfældet. Nej. Men jeg ved jo ikke, hvordan min krop reagerer, og derfor vil jeg gerne være på forkant. Ja. Ja. Så det er jo faktisk fint. Men når du nu har det med, altså spørgsmålet om skal vi gå i gul zone, skal vi gå i orange zone, eller skal vi gå i rød zone? Altså hvad tænker du? Jeg står jo meget på en jeg har jo sagt ja til det her, og skal bliver selvfølgelig også nødt til. Det bestemmer du sgu, Klaus. Ja. Altså, jeg synes, gul zone er altid spændende, men jeg synes også, rød zone kan noget. Så jeg plejer altid lige, har du en kniv eller et eller andet? Fordi det har jeg ikke lige... jeg plejer altid lige, skal toppen af der. Ja, ja, selvfølgelig. Og så dypper jeg lige i vand, du ved, det er mere sådan hygiejne-ting. Så skal jeg lige toppen af her. Bum. Og så får du den her. Og jeg tror, det er vigtigt, at du ikke lige piller for meget op i toppen. Jamen, jeg har brugt noget lipid, altså, for lige at smøre. Det er 100% fedt, for at det netop ikke går så meget i kontakt med huden. Ja. Ja. Det har jeg smurt på hænder og i skæg. Og så tænker jeg nemlig, måske, når vi så spiser, fordi du er jo ret god til sådan at sætte lidt ord på, hvad sker der egentlig? Hvis du har mulighed for det, så vil det være fint, når du er ligesom i det. Ja. Allerede nu kan jeg mærke, at min krop jo ved, hvad der skal til at ske. Ja. Det er tit det, der sker, du kan se. Nu er jeg allerede begyndt at ryste på hænderne, og det vil jeg gerne være ærlig omkring, fordi det er det, der tit sker, når du skal ud i for en situation, hvor jeg ved lige om lidt udsætter mig selv for meget stort pres, og min puls den stiger allerede. Og jeg ryster på hænderne, men jeg ved jo også, hvad det er, jeg satte mig meget ind i det kvæg, det vi har talt om før, så derfor så er jeg selvfølgelig klar. Ja. Og så må du lige give mig nogle direktioner. Ja, altså det er jo vigtigt, at man lige får tykket godt, fordi jeg plejer altid at sige, at vi lige... det er godt lige at tage kampen i munden, end det er at tage kampen i maven om en halv time. Men Per Madsen, skal vi lige prøve at se, hvad det siger? Skål. Smagsmæssigt er vi ude i sådan typisk chinense smag. Jeg kan aldrig sådan... det er ikke beskidt. Jeg skal jo smage snøang, så hvis ikke. Nu er det allerede begyndt. Ja. Ja. Og bare det, kraft, den har. Jeg kan mærke, at pulsen stiger nu, og satan i helvede. Nu begynder det allerede at se. Hvis jeg skal sætte ord på, så er det meget svært for mig, så er det min øjne. Han begynder at løbe, fordi kroppen brænder. Det er jo næsten som om, du ved, så ind. Den vil gerne skille sig af med sojen. Ja. Det er brænder. Den er lidt... Den er lidt vild. Den skal ikke lidt. Ja. Det er som... Det er som bliver han... Nej. Han holder med det. Det er selvfølgelig lige, at den er lige... Han er en god side, ikke? Nej, nu begynder jeg sgu... Hvor jeg kan valge... Men i hvert fald, mine damer og herrer, tak fordi, Per, at du vil kigge forbi. Ja. Det var en kæmpe fornøjelse. Jeg har på et tidspunkt deres frihedsberøvet i 17 timer. Det er meget værre. Ej, etter. Det gik godt, Per. Tak fordi I kiggede med. Ja. Det gik godt. Det var det sat med Klaus. Oh, my God.